Medister igen. Jeg hader medister. Fatter du det aldrig, stedfar? Din dumme gris. Spis din mad, og det skal være nu. Det er os, der betaler for din mad, så du går ingen steder, før du har spist op. Nu kan det fandme være nok. Jeg ved ikke, hvordan du gør det der, men det her køkken er ikke noget cirkus. Skub op på dit værelse og bliv der. Husarrest i en uge. Bare jeg havde mine rigtige forældre. Jeg holder ikke det her liv ud længere. Jeg vil bare væk herfra. Jeg vil flygte. Ja, det er godt. Det er hende. Det er Diana, der gør det der. Hvorfor har vi også beholdt hende? Hun er jo helt umulig. Og hvem skulle ellers vaske op og holde huset ren? Dig måske? Nej, det gider jeg sgu ikke. Dengang jeg stjal den bil, der vidste jeg jo ikke, at der sad nogen i den. Der vidste jeg jo ikke, at der sad en lille pige inde i den. Stop, stans! Stop, tyven! Nej. Ej. Men så fik jeg den geniale idé, at vi kunne jo bruge hende til noget. Nu vasker du det gulv, ellers får du ingen aftensmad. Op med dig, du skal på arbejde. Jeg har fundet et godt hus, vi kan bryde ind i. Det ser ud til, at der bor nogle rige svin. Du kan selv være et svin. Jeg holder vagt. Imens klatrer du ind gennem det vindue. Se om der er noget guld eller nogle kontanter. Kan det virkelig passe? Det er jo mig på billedet. Så må det være mine rigtige forældre, der bor her. Psst. Hvad bliver det til? Hallo? Hvad fanden laver hun derinde? Ja, jeg skal bruge politiet. Kom hurtigt. Der er en bro på Kongevejen. Der holder en brun varevogn. De stjæler alt. Hvor fanden er du? Diana! Diana! Hvad sker der? Far, mor, det er mig, Diana. Endelig har jeg fundet jer. Diana? Er det virkelig dig? Du er kommet tilbage. Hvor er jeg lykkelig.